Flex Fertilizer System. Dansk landbrug står over for kæmpe udfordringer og pålægges skrappe krav med hensyn til anvendelse af kvælstof og fosforgødning. Flex Fertilizer System sikrer en præcis og optimal gødning med flydende, blandbare gødninger. Flydende gødninger giver den mest præcise udbringning. Det er muligt at kombinere flere midler. Antallet af kørsler minimeres. Der spares både brændstof og arbejdstimer. Flex Fertilizer System giver desuden mulighed for at tildele en stor del af gødningen via bladet. Gødningen virker ekstra hurtigt, og risikoen for at belaste miljø og klima minimeres. Med et Flex On Farm-anlæg får landmanden unikke muligheder for at blande sine egne skræddersyede gødninger til en yderst fordelagtig pris. Flex Fertilizer Systems konsulenter hjælper med at optimere gødningsplanen og formulere eventuelle nye gødninger, hvis det er påkrævet. Hos Flex Fertilizer System råder vi over mere end 800 recepter, og vores erfaring med flydende gødning rækker 30 år tilbage. Kunne du tænke dig et bud på en optimal gødningsstrategi for dine afgrøder, så kontakt Flex Fertilizer System på info@flex.dk. Vi ses i fremtiden.